For Scandirent er det her det største projekt for os indtil dato. Også vores første nybygningsprojekt. Idémanden bag det her projekt, det er Christian Hems. Han har i samarbejde med arkitekt lavet og udarbejdet skitserne til bygningen. Den rutscher bare ned. Ja, så skal vi hænge den ud over kanten. Det kan vi selvfølgelig også. Bare i det her, eller hvad? Vi har gennem alle årene haft et hovedtema i vores firma, og det er egentlig meget enkelt, og det er at gøre det, vi kan for vores kunder. Noget engagement er vigtigt for os, noget troværdighed, og noget tillid og noget respekt. Og det, vi kommer til Ringsted med, det er alle vores importprodukter. I nogle af vores egne afdelinger har vi stadigvæk noget detailsalg af nogle traktorer fra den der historie, vi har inden for landbrug. Men her kommer vi med vores importprodukter. Og så ønsker vi at blive anset som et firma, der er lidt i forkant med udviklingen. Og derfor har vi bygget den her bygning på en lidt ny måde. Her bliver det sådan, at man kan komme i hele showroomet herinde og blive guidet og fulgt, uanset hvor vores sælger er. Og portene kan vi åbne på vores iPad, og vi kan følge det hele på kamera. Man kan oven i købet gå hen og betale den med kortet og tage den med, uden vi overhovedet er her.